Velkommen tilbage. God fredag, god weekend. Den er ved at være 3:30. Jeg føler mig lidt småsyg, så jeg gider ikke rigtig noget. Ikke? Jeg har lige lavet en ekstra video. Opdatering til min teltpose her. Fordi jeg har fundet sådan nogle billige, sådan nogle små mini-presenninger. Sådan nogle plastikpresenninger, man bruger til at dække trailer over eller en brandbunk. Man kan få sådan nogle små nogle, der er 2 x 1,7 meter, sådan nogle små nogle. Så det passer lige til sådan en pose, 90 cm bredden jo. Og 70 cm højt, det er jo 70-70. Er jo 1,40 meter plus 30. Det er 1,70 meter, så det passer perfekt. Når det er 71 x 200, så kan jeg få sådan 2 stykker der. Så. Men lad os glo lidt. Jeg kan desværre ikke lægge sådan her. Jeg bliver helst lægge sådan der. Men så mit kamera kan ikke stå der. Så de letter der hver minut. Men det er så stillehed, og jeg er så 12 timer bagud. Det vil sige, først klokken 6-7 i aften begynder de at flyve ud i Polynesien, det der fra Air Tahiti, det der Papeete hedder det der by. Så her der letter de altså, hver minut er der sådan et fly, der letter her. Så desværre kan jeg ikke, jeg er nødt til at have kameraet, så jeg er også tørstig. Så jeg skulle faktisk lige have noget drink. Jeg har faktisk glemt, der har været zoomet ind. Så jeg glemte at tage zoomen af. Så det husker den faktisk. Husker den faktisk lidt sådan væk-agtigt. Så den er lidt, det er London Warszawa. 1500 km der. Så jeg kan ikke nå det, fordi det er jo hver minut. Hvis jeg lige skal kigge her, 30 sekunder, så den næste. Så den er 23 år gammel Airbus 319, 23 år gammel, så er det en af de gamle. Det er London Geneve 750 Airbus, det er sådan en mindre 220. Geneve hernede, Schweiz. Så jeg skal lige have noget, og jeg skal lige have mit tøj, og lige drukke noget. Jeg skal lige have noget mere drik. Så det kan vi også ikke filme alt for lang tid. Det er jo ikke lige min YouTube-kanal, det der. Så sådan hele tør i munden. Så lad os drikke noget vand. Så skal lave nogle frikadeller, men det synes jeg ikke kun ris. Jeg skal koge nogle ris, så det kan vi også gøre efter TV-avisen 18.30. Jeg må lige fylde den der krydde, for der skal vi der kamera stå. Sådan lige i hjørnet. Og husk, lad os se, man skal drikke 2-3 liter vand hver dag. Det er så mange glas. Så når jeg ligger der sengen, så drikker jeg heller ikke noget. Det kunne lige når jeg stopper. Altså det her video handler ikke om noget som helst. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal lave, fordi jeg kan ikke spille computerspil. Jeg kunne nok spille Farming Simulator med den der stadig. Så jeg skal også lige prøve at starte min American Truck Simulator, lige starte den op. Så har jeg lige en vild beklager, der er så mørk på sådan en app. Hele tiden vi lejlede, at jeg er helt mørk hele tiden. Så jeg er vant til. Jeg er vant til at rundt. Jeg gider ikke have lys tændt om dagen.
Så jeg er vant til at være rundt i mark. Så jeg gider ikke bare kigge på det der en time, fordi det er det samme, de letter hele tiden. London, Miami på den anden, men jeg kan ikke ramme, for nu dækker den der, så kan jeg ikke komme til at klikke. London, Doha. Det er nede ved Mellemøsten. Doha er nede ved Dubai. Altså Qatar, Doha, der er sådan en kæmpe lufthavn her. Men den er, sådan, der er fyldt med sand og støv, så man kan ikke rigtig se den. Så det ligner sådan et helt mønster, men det er fordi, der er jo sand. Det er sådan sandørken. Oh. Ser det lufthavn nu sådan ud? Det er sådan en British. Og der er sådan to etages, den er Airbus, det er begge to. Airbus 380, kommer der to store der. 8 år gammel, de er stoppet. British Airways og en London Abu Dhabi, det er også dernede. Så der er kun 5-7, okay, den skal til Miami. Miami, Florida der. Men lad os se, den starts. Jeg er nødt til at lægge mig ned, fordi jeg kan ikke, det er sådan, jeg har fået ondt i ryggen. Jeg sidder på den måde der. Så flere hundrede timer der. Så de bliver ikke glade med de her. Stoppet produktionen, så det ved jeg ikke, hvorfor de gør. Måske fordi vi ikke gad at købe den. Nej, det er fordi der er fire motorer på. Og de her motorer, de er helt vildt dyre sådan nogle. Det koster altså rigtig mange penge i vedligeholdelse. Så det vil nok gøre noget at gøre med, at vedligeholdelsen er meget dyr på sådan en. Fordi der er fire motorer på. Så man kan godt se, og så er der også, den er enormt bred, så det lufthavnene skal opbygges for at tage imod, du kan ikke lande i almindelig lufthavn sådan, ikke? Ja, så er der den der til Abu Dhabi nede af. Ja, det er så hovedstaden i Forenede Arabiske Emirater. Ikke apparater, men emirater. Det er hovedstaden dernede, og Dubai er jo ikke nogen land, jo. Så den skal dernede. Så der er noget bemaling på. Så den starter der. Starter den her. Men altså, de er jo tonsvis af penge dernede, de der stater. De sælger masser af olie. De har masser af olieindtægter hver måned. Og dem smider de ind i sådan dyre fly. Og så kan det olie, de selv laver, kan de jo så sælge til sig selv. Jo, de bruger de der fly, bruger jo tonsvis af 10.000 vis af tons brændstof, de fly der. Og så kan de jo sælge det der olie, de selv laver til dem selv. Så det er jo meget smart. Så jeg gider ikke sidde og følge det der fly næste 5 timer, så det er heller ikke strøm på kameraet.
Så det er så London, der er så Stansted, det er så Discount. Det er så Ryanair har det her som Ryanair har det her som hop. Så det er Ryanair, tyrkisk Fuerteventura, der er langt ned. Det er, ja, hvor det, det er Fuerteventura, jeg tror det er Madeira. Jeg er ikke sikker. Fuerteventura, er det Madeira? Derude, og det er Funchal. Funchal er Madeira. Det er sådan en, der er også op. Det er sådan en, der ligger på sådan en bjergside. Funchal, London, der er 2.500. Det er Madeira. Der ligger også en anden lille løb der. Der ligger en lille løb herude. Ja, også der, men også heroppe med en lille lufthavn også. Det kan man gøre i Microsoft Flight Simulator, kan man. Det er sådan en gammel militærlufthavn. Det kan man se, fordi når der er sådan nogle der, når der er sådan nogle dimser der, det er så til jer, der holder også en helikopter der. Og der holder fly der, så de bruger den skam stadigvæk. Nej, det er til at parkere jægerfly og sådan noget. Koster billetter der. Hele tiden for sat. Stop, så jeg ikke skal høre på det. Så der er også fløjet rundt, men det er noget helt andet noget. Den der Microsoft Flight Simulator 2020 nu er jo helt vildt flot, jo. Nå, den er lige vendt rundt. Budapest, Funchal, det er nok fordi landingsbanen er optaget. Nej, den skal lande derhen. Nej, den går sådan lige en tur rundt. Så det kan man ligge og flyve rundt. Med sådan en Cessna, så tager man sådan lige sådan en rundtur langs bjerget der. Man kan også lige flyve herud. Nu ligger der sådan en lufthavn derude. Så den skal lige rundt. Fordi den dernede er ved at lande. Nej, den ligger i kø. Den er også lige fløjen rundt. Og de er bemaning Jet 2. Det er sådan charterflyagtigt. Det er ikke alle flysæt, de har ramt mere bemaning på flyet. Det er ikke alle steder. Det er sådan en gammel Boeing 37-800. Altså gammel og gammel. Den er kun 7 år gammel. Men det er sådan en next generation. Jeg tror ikke, at de laver dem endnu. Men det kan vi så finde ud af. Vi har Boeing her. Nej, det kan godt være, at jeg tror ikke, de sælger de der Next Generation. Jeg tror ikke, de laver dem der. Sådan en streg 800. Jeg tror ikke, de laver dem mere. Så lad os lukke. Nej, den skal lige rundt igen, fordi lufthavnen ligger der. Lufthavnen ligger der. Så den skal langs hele vejen rundt der, så ind over der. Hvis den skal lande nede her.
Nej, det er så ikke lige der, den ligger. Den ligger der. Den ligger der, lufthavn der. Men så skal den helt ned på enden, og så ind der, og så langs ind her, så altså lang tid. Så den anden der kommer, baby. Den der Visa. Så lang tid, for den skal lige 10 km den vej, og så ind, og så 10 km tilbage. Jeg kan godt tage 20 minutter mere, så gider jeg så ikke at vente på. For den skal altså helt derned, skal helt derned, og så dreje ind, og så ind og land. Så nej, det der Fuerteventura, det er så hernede. Og det er så Gran Canaria her. Nej, det er den der selvfølgelig, det er den der her. Den her Fuerteventura, det er den her, der hedder det der, den har sådan en sandørken. Hvis man gerne vil prøve, og hvordan det er at være i Sahara, så kan man tage, fordi de har sådan et stykke sådan sandørken her, ligesom i Marokko. Nej, så man godt kunne tænke sig at prøve at være i Sahara-agtigt, uden at, jeg har ikke lyst til at rejse ind i Sahara, på grund af alt det der kriminelle og vold og sådan. Nå, så må jeg gerne prøve, hvordan det er at være i sådan en ørkenagtigt sted for at tage herind i Marokko, tage ind i rigtig Sahara. Det har jeg ikke lyst til at tage herind alene. Så det er det samme, det er det sydlige Marokko. Jeg ved ikke, hvor langt syd vi er. Agadir. Nej, det er det der Dakhla, jeg har lavet der, det er det sydlige Marokko. Dakhla er, hvor man kan flyve herned til os, op til Casablanca, så flyver også til Gran Canaria, der er sådan en lille lokalfly. Så det skulle så flyve en time siden. Nej, der er sådan en lille lokalfly, der flyver, man kan flyve fra Gran Canaria herover til. Hvis man har lyst til det, men det er så at ødelægge sin ferie lidt, jo. Ja, fordi det er altså ikke sikkert, at man kommer tilbage igen. Det er noget andet at komme på sådan en ferieø, Gran Canaria, og så lige pludselig står man i Sahara-ørken og får stjålet sit pung og pas og en muld. Så er det bedre, det sker på Gran Canaria, tror jeg. Og det er så derop. Nej, der er sådan et stykke Sahara-ørken her. Man kan tage herind og lege beduin med telt og sådan noget. Og optage et video og rende rundt her og lege ørken. Det er ligesom sådan Sahara-ørken. De er også andre steder, så kan man lege cykel og sådan. Og her der er sådan en ørken, man kan cykle op her, og så køre ind i ørken. Træk sådan en cykel ind. Slå et telt op. Så ligger der turister her, jeg ved ikke om der er butik, der må være en butik her. Og det er så også nogle hoteller og sådan. Må det ikke, der er en butik, man kan købe mad og sodavand et eller andet sted. Så er der almindelig strand her, men jeg tror ikke, at man skal betale for at ligge. Måske ikke lige der, men der hvor der er sådan stole og sådan noget, kan man ikke bare sådan gå hen. Som her, man kan ikke bare ligge sig til, det er ikke sikkert, det hører til. Der stranden hører til nogle af hotellerne og sådan. I hvert fald der, hvor der er stole og sådan.
Men altså, man skal lige tænke sig op, fordi der er jo Atlanterhavet, der er også hajer og sådan noget. Der er store hajer ude i Atlanterhavet også. Det kan godt komme hajer tæt, de kan godt komme ind på, på under 2 meters vand, som store hajer, det gør de, når de jager delfiner og sådan. Nej, når de nej, ikke delfiner, de jager sæler, som ligger på stranden og sådan noget. Sådan nogle sorte sæler, det er der på sådan en surfer, sådan en sort våddragt, kan jo godt ligne sådan en dejlig sæl. Det er derfor har jeg bider i dem jo. Nu har vi kigget på Stansted ved en afgang. Så det der. Men altså, hvis man køber sådan en discount-billet til Stansted, så det er London med Rignes nede i Marokko. Det der nede i Marokko der. Kan man komme derfra. Det er en af deres længere 2300. Nej, så man flyver fra København til London med Ryanair, så kommer man hertil. Det er 50 km langt til London herfra. Så hvis man flyver fra København til London om morgenen eller formiddagen og gerne vil flyve hjem igen, så kan man altså, dog nok nå at komme ind til London jo. Men man kan så bare være rundt her i området. London ligger jo langt væk, men de har nok sådan nogle ekspresbusser eller sådan. Men altså, hvis man tager sådan en ekspresbus ind til London, og man lige møder en eller anden rumænsk lommetyv, der stjæler ens pung og pas og kreditkort og penge og sådan noget. Står man altså lige pludselig i London, uden noget som helst. Det er altså ikke så godt. Der er så langt hjem til København, og for os engelske, man kan ikke hverken gå eller noget som helst hjem. Og der er altså masser af hjemløse i London, så hvis man sidder der på gaden i London med en plastikpose og har det rigtig dårligt, så er der så flere tusinde, som er så ikke, vækker man så ikke opmærksom, der er så tusindvis andre hjemløse. tusindvis hjemløse i London. Altså fordi man sidder der som ældre mand og har mistet sine ting. Altså der er så tusindvis af andre, der også hjem. Der kommer altså ikke nogen ind og over det synd for dig. Her har du, det er den der Fuad Tuvega. Der kommer ikke nogen og giver ind en masse penge. Nej, det er den der Fuad Tuvega. 2900 med Ryanair. Kan man komme dernede? Der måske man komme dernede fra nærmest lidt over 1000 kroner måske. Hvis det er sådan en der er billig, ikke? Lad nu være. Nå, det er sådan en ekstra billig, kan man komme ned for 1000. Altså igen, det er jo, det er jo ikke det. Det er jo ikke prisen. Det er også noget at gøre med, at man står dernede alene. Hvis jeg står dernede alene, og jeg får stjålet min pung og pas og kreditkort, hvordan kommer jeg hjem? Fordi jeg har ikke nogen, og hvem skal jeg ringe til? Jeg har ikke noget netværk. Jeg har ikke noget at ringe til. Hvis jeg ringer til min gamle mor, så svarer hun altså ikke. Så det er altså ikke sådan en. Jeg har ikke haft sådan en mor, der bare lige kan ringe til og slude og sådan noget. Hun tager altså ikke telefonen. Jeg skal lige have noget at drikke, fordi jeg er vildt tørstig. Så sådan er det værd, også da jeg var yngre og sådan noget. Jeg kan ikke snakke med min mor for eksempel helt over, eller så ringer man op for at sige hej eller sådan noget. Så tager jeg slet ikke telefonen. Svarer slet ikke. Så jeg ringer ikke, jeg snakker ikke med min mor i telefon, fordi hun tager ikke telefonen. Eller det plejer hun i hvert fald ikke at gøre. Så må hun selv ringe, og det gør hun altså ikke. Hun ringer altså ikke.
siger hej. Det har hun så altid næsten aldrig gjort. Så jeg bliver nødt til lige at blive sådan noget at drikke, fordi jeg er så tørstig hele tiden. Så tog den ned til Tenerife, så skulle jeg også have 1000 euro at gemme på mig og så. Så der er mange flotte steder i Danmark og sagtens at holde sommerferie en lille båd på Isefjorden og Roskildefjorden. Eller op i Limfjorden. Se hvad der sker i Kastrup. Bornholm, der sker ikke rigtig noget. Danske Lufthavn sker der ikke rigtig noget som helst. Det er kun få flyvninger. Der er 6 grader Bornholm. Det der Dutch, København. 17, 18 og 19, 30. Kommer fly om en time, men der er nok ikke engang let endnu. Kommer ind om 50 minutter. Den er nok lige let, det er nok den, der kommer der. Nej, det er den der Ryanair, den er nok lige lettet. Hvor skulle den være hen? Det er da ikke den der. Nej, det var ikke kommer fra Sønding, sikkert kommer fra København, ikke? Arrival.